Velkommen til. Du skal vel sende og se på et helt nyt chapter 2 Remix Battle Pass. Og her der har vi jeg skins, med dem kommer vi til at se Mama og emotes og alt sådan noget. Og hvis vi går den her vej her, så har vi altså Fortnite Crew. Der kan man give, hvad det er, 73 om måneden. Og så får man, okay, det ser faktisk rimelig nice ud, det skin der. Det kunne jeg godt overveje, hvis man får Rocket Pass og sådan noget. Og Battle Pass, 1000 e-boks hver måned. Okay, det er værd at overveje. Til at starte med, der køber altså bare et normalt, fordi der kan jeg altid gå tilbage og få det andet. Men i stedet for at købe det her, så skal jeg så lige gå tilbage. Vi så skal op i item shop, og så lige tjekke hernede i hjørnet, der står KodeGoldenJay, reklam for min kode, og det støtter mig, når I køber noget. Så tager vi search, flubben kommer frem. Det er så perfekt. Tilbage til battlepasset. Get the battlepass. Haps. Og så tager vi den til en 950 V-box. Og så skal vi altså ind og se på alt det, man låser op for. Så hvis vi går hernede til, så har vi altså V-box her på første side. Og så har vi den første emote. Lad os se en gang. Okay. I en dans der, så har vi altså, jeg skal den her med låse op for Chaos Director. Videre til side 2, der er altså kun 7 sider, fordi det er et mindre battle pass, en mindre sæson, der kun er her i en måned, som sagt. Men altså indtil 1. december, der har vi en pickaxe og flere V-box, det kan vi godt lide. Så der er backbling, som passer utrolig godt til. Og glider her i sådan, der er chrome, metalagtig. Og så har vi styling, hvor hun hvid i det, hvid outfit. Videre til side 3. Okay, nu begynder det at blive mere og mere interessant. Her der har vi en guld pickaxe. Og den her rap, der passer til. Og V-box igen. Så er der en emote i et poolbord. Det er ret cool lavet. Og simpelthen alle i. Okay, nice. Så har vi en contrail, man flyver ned. Det er bare sådan en masse bold. Så har vi altså skinnet der. Kan et eller andet. Videre til side 4. Lad os se engang. Der er lidt forskellige også. Der er en guitar her. Så har vi backbling, pickaxe, raps. Går lidt hurtigt over det. Så er der flere V-box. Og så har vi altså skinnet her. Ja, undercover sky. Videre til side 5. Der er styles til det. Contrail her. Hvor det er sådan nogle balloner, der er bundet fast. Så har vi flere V-box. Vi har en pickaxe og emote. Lad os se. Okay, den er ret grineren. Så det er bare sådan de der, ja, hun står på skate monster og styles til. Det er den her, hvor det er sort og lilla, videre til side 6. Det er jo Meodas sidder det her skin her. Og det er altså Meowthis blandet med Midas. Så vi har altså en guld pickaxe. Så der er V-box. Og så er der et golden grin, står der. Og så tror jeg, det bliver mere guld. Hvad kan man få måske? Kunne du godt se ud til? Okay, det er sindssygt fedt. Det skal jeg så meget på, når jeg går så for det. Så har vi den her, det her guitar ser ud til. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det som pickaxe. Det er lidt tvivl om, men i hvert fald en bass står der. Så har vi backbling, der passer til. Cool nok. Og så har vi altså selve skinnet her. Det er altså Midas som jeg kan det skin. Og jeg er ret sikker på, at man skal få ham som helt guld. Jeg kan se, der bliver han mere og mere guld. Men jeg ved ikke, om det er for levels eller for hvert kill. Det må næsten være for hvert kill, han bliver mere og mere guld. Men jeg tror, vi venter og se med. Videre til sidste side, side 7. Der har vi en emote. Jeg står selv med en skærende gryde. Vi laver en beat. Lidt nok. Så har vi V-box. Så er der noget musik. Så har vi en glider. Okay, det er altså den skelethaj. Den er voldfed. Så der er endnu flere V-box. Det er altså lækkert. Så har vi Shadow Mutas. Så der er en som, ja, Shadow. Og jeg tror, det er sådan så reactive, så når du får flere kills, så bliver de mere og mere guld. Så guldskins, det kan vi lide. Og så hvis vi går tilbage igen, så har vi bonus rewards. Det er altså også, som man close up for. Der er det de der sorte vinger. Det er V-box. Og lidt flere V-box. Og så er der en glider her. Ja. Og så har vi style til den her side 2. Kan vi ikke se. Så har vi den her side her. Det er også skal man kommer til at kunne låse op for. Så man så ikke kan se lige nu med den. Ja, det er det hernede. Og den her pickaxe her. Den ser meget springfarlig ud. Og så glideren. Ja, det er backbling. Det er også meget fed. Så rap der. Og side 2. Okay, der har vi glideren. Altså sådan. Jeg tog håndkanaler, der bare er sat sammen. Og så står man ovenpå. Der har vi en altså. Det er det ene skin. Sådan tunis i det. Så på side 1 kan vi se det. Det kan vi ikke få lov til. Okay, men i hvert fald, det skal man få. Så tilbage igen, og så har vi altså Fortnite Crew. Jeg er ret sikker på, at selvom man har købt ballpasset, så hvis jeg nu vælger at købe det på et senere tidspunkt, så vil altså, jeg får de 950 V-box tilbage igen. Så det er altså, det overvejer jeg stærkt, fordi altså, man får sit skin hver måned også. Så er det der skin der i november, og så kan man få sådan limited time der, hvor man kan få et guldskin. Og guldskins, det kan vi lide. Så ja, det var altså ballpasset. Glem ikke at give videoen et kæmpe stort like. Det bliver så fedt at komme ind og lave en masse videoer. Så glem ikke at abonnere. Det er gratis, så kunne være mega fedt. Alt det sagt, vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.